Velkommen til Julekrig. Afsnit 9. Den 9. december. Og det er fredag. Fredag. I dag er det fredag. Så i dag er det i gastronomiens tegn. Og jeg husker tydeligt sidste fredag. Man kan ikke se, at din mund bevæger sig. Der er træ lige i din mund. Det er træet, der er gæsten. Okay. Og sidste gang, der brugte du over, at det ikke var noget mad. Du mente, at det skulle være den fine gastronomiske oplevelse. Ja. Så det får du i dag. Pølser. Men jeg kan ikke se det. Det er snegle. Det er snegle. Hvorfor skal du altid være sådan? Det er snegle. Hvorfor kunne det ikke bare være noget chili så? Escargot de Bourgogne. Vinbærsnegle i vand. Ja. Der er nogen, der kan lide det. Jeg vil faktisk sige, jeg klarede surstrømning. Det klarede jeg faktisk sidste gang. Det var faktisk ret hardcore. Jeg var meget imponeret over dig. Jamen, det var jeg selv også. Alle var imponeret over dig. Så i dag er straffen, at taberen skal æde en snegl. Og så lige... Skal tilbredes det der. Nej, det tror jeg ikke. Det står på fransk, det ved jeg ikke noget. Det skal bare... Så æder man en snegl, og så tager man lige sin... Nej, vi skal ikke drikke lagen. Det er fandme sundhedsskadeligt. Det er bare lige for at skylle med. Det er gourmet. Det er gastronomi. Okay, prøv lige her. Når vi nu trækker, så er det om at spise en snegl, ja. Hvordan end det ser ud derinde. Ja. Hvis vi også skal drikke lagen, flere regler, så trækker vi lige igen. Og hvis det så er, lad os nu sige, at jeg taber og skal spise en snegl, ikke? Nej, så er det ikke noget med, at jeg kan få lagen. Så. Hvis du så taber næste træk, så tager du en slurk af lagen også. Nej, fordi det er jo... Nej, taberen får det. Vinderen slipper. Jamen. Og så... Kan vi godt sige, at taberen kan trække om og vinde og få lov til ikke at drikke lagen? Ja, så skal den anden drikke lagen. Nej, den anden er fritaget. Okay, fint nok. Men så kan vi trække om ikke at drikke lagen. Der er ikke sådan noget tryk på det. Ej, det er ligesom sådan en surstrømning. Det bare stinker. Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet det. Træk. Ej, det ser lækkert ud, det. Fuck, det ser varmt ud. Det ligner sådan en champignon, der er for gammel. Lugter det? Jeg har ikke lugtet det nu. Jeg turde ikke. Prøv, vi kan jo ikke... De skal steges eller et eller andet. Nej, det tror jeg ikke. Det står kun på fransk. Der står noget på dansk, men det er bare, hvad der er i. Jamen, så tager du lige Gyldendals ordbøg. Åbner dem. Den ved jeg, du har for sidst. Gyldendals ordbøg. Der står her. Remove snails from their box. Så vi skal have dem ud af sneglehuset. Og så står der, at man kan prepare them however you like. Det står der. However you like. Det står der. Kig. Prepare them however you like. Så vi vælger ikke at forberede dem. Lugt. Jeg kan ikke beskrive det. Det er som om, at du har gået i nogle våde vandrestøvler, men du har skidt ned vandrestøvlen først, og så skidt. Gået... Ja, og så gået rundt i noget gammel muld. Altså, prøv lige at lukke. Ej, hvor er det harsk. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal beskrive det. Ej. Det er sådan bunden af et kloakrør blandet med... Jeg ved det ikke engang, med skovbund, eller... Altså, jeg kan ikke... Hvorfor er det, vi gør det her? Fuck, hvor er det varmt. Okay, lad os trække. Vi cutter på kame. Vi gør det. Jeg har lyst til at bunke, men så ved jeg bare, så taber jeg bare igen. Så vi skal ikke... Sådan en ekstra cutter eller noget, ja? Ved du hvad? Vi cutter hinandens. Jeg cutter lige din. Hvad? Skal vi cut? Hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad det var. Vi cutter igen. Du cutter også. Okay. Du talte kort. Hvad? Du talte kort. Kort? Nej, nu gør vi det. 1, 2, 3. Yes! Nej. Nu har jeg tabt 4 gange i streg. Det er urealistisk. Det er random. Relax. Sådan. Virkelig, det er afgjort. Nej. Det bliver så dejligt. Nu kan vi trække om, nej. Og du skulle have lagen. Nej, vi filmer nu. Det er okay. Vi trækker. Vi mener, vi trækker om. Det er sjovt. Ej, vi trækker lige om det. Nej, det gør vi ikke. Kæft, det er godt i år. Kæft, jeg har tabt mange gange. Ja. Så en snegl under lage. Jamen, vi trækker om ved ekstra lagen. Okay. 61. Hej, Mysli Morten her. Redigeringsmorten. Jeg sidder her ved at drukne i redigering. Det der sker, det er at i det her afsnit, der får vi simpelthen ikke filmet det næste der sker. Den går simpelthen tør for batteri eller et eller andet, og det opdager vi åbenbart aldrig. Vi får slet ikke det næste stykke med. Men det I kan se her på billedet, det kan jeg lige forklare. Det der sker, det er at der kommer julekrig ind i lagen. Altså vi trækker om man skal have lagen med. Der kommer julekrig ind i lagen. Så nu er det altså lagekrig, og når man har julekrig, så er det også rottefingeren. Og spoiler. Jeg taber krigen til Vigus König. Og så filmer vi ufortrøden videre, fordi vores gammel øvn åbenbart ikke kan se fra stol og hen til kameraet. Vi kan ikke se at kameraet ikke kører. Jamen glukker her, altså. Nå, jeg må videre med redigeringen. Jeg er bagud. Hej. Så tilbage, drenge. Kan vi fuld B? Ja. Jeg flasher. Altså, der står, man skal fjerne altså huset. Altså, er det der ikke huset? Nej, huset er fjernet. Det er det da ikke. Prøv at se, det der sorte, det der huset. Det er så lækkert. Nej. Jeg kan ikke æde huset. Huset er fjernet, det kan du da se. Og så er det den her bagefter. Nej, det kan jeg ikke drikke, det her. Det kommer fra naturen, altså. Prøv, det er sådan noget, der er sådan noget jord. Jeg får orm af det her. Ja, måske. Jeg har orm i maven. Du har orm i maven. Du har en bindelorm. Ej, det lugter altså. Ja, det gør det faktisk lidt. Ja, skål. Åh, det varmt.
Åh, oh, det varmel. Konsistensen. Ej, det er virkelig varmel. Jamen, det smager godt. Jeg kan ikke rigtig det. Hvor er det fedt, det her. Jamen, så tag den der og slug det. Det er bare en sted. Ikke få den ned! Okay. Det var halvdelen. Jeg kan ikke drikke det her for mig. Jeg tror, jeg spytter det over hele. Jeg ved det bare. Jeg tyder, hvad jeg kan. Øj, det er varmel! Åh, det er fedt, det her. Ej, hvad er det? Har jeg spyttet det ud? Fuck, det var varmel! Jeg er fryser helt. Tak for det. Det var varmen. Vi mangler lige... Ej, mener du ikke?